Så jeg landet hos Maja igen. Det er rigtig godt. Super godt. For at se de her flotte billeder, hun har hængende på væggen. Super. Super godt. Og herude er der sådan en gård. Herude. En lille gård, som Maja kan sidde ude om sommeren. Yes. Jeg viser lige gården fremad.